Lemvig. Et smilehul ved fjordens vig. En spytklat fra havet. Min barndomsegn. Her er jeg vokset op med den salte smag i luften. Sand mellem tæerne og stolte landbrugs- og fisketraditioner. Fisken. Når man herude vestfra, så er det nærmest en følgesvend. Og det er lige her, de kommer fra. Den lokale fiskeauktion i Thyborøn. Den friske fisk taler sit eget sprog. Gællerne, slimlaget, duften, tegnene på en god fisk. Jeg husker de tidligere morgener hos Arne, da jeg var ude og røgte. Det var der, jeg lærte værdien af hårdt arbejde og kvalitetsråvarer. Arnes køer har det godt, og det kan smages. Dyrevelfærd er ikke bare et ord, det er en smagsgaranti. I gammel tid var tørfisk en nødvendighed. Konserveret af den vestjyske salteblæst. Vi spiser tørfisk, ikke af nødvendighed, men af tradition. Det er Vestjylland i en bid. Selv tallerkenerne har en historie. Skabt af den lokale keramiker, Lone. Det er ligesom den havbund, fladfisken ligger på. Det er en del af samarbejdet, af fællesskabet. Af den kultur, jeg repræsenterer. Det, jeg elsker ved mad, er håndværket. Det kræver præcision, tålmodighed og en dyb forståelse for råvaren. Det er en evig stræben efter perfektion. Mad er ikke bare mad for mig. Det er en fortælling. En arv. Og til sidst har min hyldest til Vestjylland. Til min hjemhavn.